Breath in the Summer, Welcome to Mini Me Video, Yuppie! So yes, now come, scale you, yeah, you could be doing look at all day. Jeg håber på, at I er meget spændt på det, fordi jeg har jo altså fået mange ting, og sådan store ting og det. Jeg har også fået nogle små ting. Meget, ja, jeg sidder sådan rundt om det nu. Så jeg starter fra bunden. Vi starter med det, jeg har fået af min mormor. Og fra min mormor har jeg fået to hårbånd. Det så jeg, da jeg pakkede gaven ud i min julekalender. Nogle par sorte bukser. Og en sød indjørnetrøje. Jeg ved ikke, hvad der står dernede. Det ser en syd. Og der er dejlig bød. Og så er det allerbedste indjørnet på hovedet. Så en har jeg ønsket mig. Jeg ved ikke, om det er jeg tid, men kom på ønskelisten i år. Det kan mange af indjørningen tingene. Og jeg tror også, det er min første indjørning trøje. Okay, jeg har en t-shirt, hvor der står I am unicorn, men der er ikke sådan unicorn på, der er bare sådan horn og det. Det her er min allerførste, og så pude selvfølgelig. Og af min mor, der fik jeg indjørningen. Sengetøj. Det er til pool. Det er svært at vise med dyne. Det kan jeg måske få noget på min dyne om lidt. Det gør jeg med det samme. Sådan her ser den ud. Den til dynen. Hun ligger ikke rigtig på dynen. Jeg er bare ikke nogen på dynen. Det er sådan en lille indjerning. Den er så sød. Og jeg bliver kigget for det. Ja. Videre til resten af gaverne. Og sammen med det, og det, der var nede i, var det der betræk, var nede i, var i den her pose. Som vi kan se på billedet. Fint. Den her pose, sådan pænt. Selvom der kun er prikker på. Men jeg vil stadigvæk beholde den. Og så nu er jeg ikke helt styr på, hvem der er fra hvad. Men så har jeg fået sådan en her. Jeg kender den nok sådan, uden det, jeg kan sidde på fingeren. Og den kan gøre ting. Håren kan lyse. Og så kan den sige ting, om man rører den. Brugsårsvisning her, hvor der i her, hvor der viser, hvad den kan forskellige ting. Så kan jeg til sidst kan man bruge gode venner med den. Så får den. Så kan jeg en anden video. Altså, det er en anden video. Ikke sådan en lydelig video, hvor jeg viser, hvad den kan. Så står der her, hvad den kan. Jeg elsker dig. I love you. I love you. I love you. I love you. You me best fans. You me best fans. Nå. Det er nok for den.
Vet så ikke den. Det var den. Den er jeg også meget glad for. Den er sådan sød. Så har jeg fået et bananehus med indjørning på. Og som jeg sagde, så var mange ting med indjørning ting. Fordi jeg begyndte at have indjørning ting. Det er et bananehus. Det tror jeg, jeg har et bananehus, tror jeg var noget større der. Så jeg tror bare, jeg putte sådan meget ting ned i. Så, ja. Det var det. Og der er ikke noget i, hvis de ved det. Ja. Og så har jeg fået en indjørningskæde. Med sådan nogle lyshårede indjørninger. Og I kan se min baggrund, så har jeg masser af lyskæder. Så det er bare lidt svært at finde plads til. Men I skal nok komme op og hænge. Så har jeg fået en kugle med narnakker inde i. Og så var der sådan nogle kissermærker med, man kan putte på den egen, når man har gjort dirke narnakker om på. Det er sådan nogle julekissermærker, så man kan bruge til jul igen næste år. Det finder jeg. Og så har jeg fået et hvid elastik ting. Sådan en par, der sker mig. Selvom jeg kan sige, det er hårdt til fester og det. Så har jeg fået en trøje af min moster og onkel og fætter og kusiner dem. Hvor der står... Jeg ved ikke, om jeg har rigtigt gjort det. Det er svært at se, men der står smine. Hashtag smine. Ja. Yeah. Nu vil jeg starte til at være vejens ende. Og så har jeg fået et hvidt rød med jange ærmer, som jeg ser noget bomb bagved. Den skal jeg på til Sabrina Fistan 28. Hov. Sådan der jo her snart, hvis I ved det. Så er vi nået til den allersidste gave, som er nok også den skrøbeligste. Jeps. Den her har jeg fået af Ida og Jene. Den her er ikke sådan en, der købte en. Hun havde på sit værelse, og hun havde... Jeg ved ikke, hvor den er kommet fra. Men hun havde også en i Sønsen. Og så har jeg fået den. Det er sådan en kat. Den er bare så fin. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal stille den. Men jeg skal nok finde ud af det, ja. Bare roligt. Så fik jeg et kort, og der bare stod glædelig juni, eller god juni, okay, og det. Det var nok det. Så holder vi pakke i, ej. Der vundt vi også noget. Og det sovste er nok vundt, det var den her hat. En parfumhat. Uha. Se. Er den ikke sej? Sådan man kunne vinde i et pakke, jeg. Den er da sød, ikke? Ja, jeg synes, den er sød. Jeg fik den her. Jeg fik ikke kun en gave. Men så fik... Så Sabrina, hun fik jo... Jeg tror, der var fire. Og min mor, hun fik 2 under 3. Så jeg fik den her kokke af Sabrina. Sabrina fik en masse julepynter det. Den her kok fik jeg af en. Så det var en dag, jeg fået. Og jeg er virkelig glad for det. Så jeg vil sige tak for det dem. Tak til dem, jeg har fået gaver i dag. Hvis I ser med. Det håber jeg, I gør. Og tusind tak for en hyggelig aften. Og alt det. Og jeg siger tak til familie, hvis de ikke ved det. Ja. Og det har været virkelig hyggeligt. Og jo, den lune kender jeg mere af mine fans. Og det de tror jeg godt, de ved. Og det sagde jeg også i går over den anden video. Ja. Men
Ja, nu er vi, den her video går nok lidt langt. Så nu vil jeg sige tak for at se med. Håber på, at I kunne i dagens video, og I vil se med igen. Nok den næste video, jeg kommer til i år, det er min 30 subscription. Og jeg elsker også i år, for jeg har 32 subscribers. Så det går ikke i bag. Og jeg skal nok finde på noget spændende. Jeg ved bare ikke, hvad det er endnu. Men det kommer til at være lidt over, fordi der sker så mange ting. Men så kommer der en video, hvor det er nytår. Bedre for nytår. Ja, vi får se. Måske er noget for nytår. Og så næste gang 30 subscription video. Gider jeg til. Så, og I husker jeg ikke. Og I må også meget gerne skrive kommentarer, hvad vi I fik i julegave. Fordi det vil jeg meget gerne vide. Fordi det er altid spændende at vide, hvem der har fået. Hvad man har fået i, og andre har fået i julegave. Ja, og så må jeg bare håbe på, at I har en virkelig haft en god jul, og I har hygget jer med jeres familie, og ja, så ses vi bare snart igen. Og godt nytår. Hej hej. Thank you.